en gammel klassekammerat med den nye natbukse, så går der lidt tosset. Men den tale ikke også ved at være på plads? Jo. Kan I høre det? Ja. Lort. Patetisk. Gammelmandslort. Ja, det er et bud. Jeg synes, du skal arbejde lidt med det i midten. Hvorfor er der overhovedet nogen, der gider gå til sådan en klassefest? Det er for at se, hvem der kan pisse længst. Hvem har fået mest succes? Hvem har haft det sjovt? Ja, jeg har det fandme ikke sjovt. Ja, det har jeg. Vel, synes ikke, det er sjovt. Måske hvis du kommer og gør i lidt bedre humør. Kære alle sammen i festsalen, det er super dejligt at se jer igen. Som I kan høre, har jeg desværre haft et lille uheld med mine kugler, de kom i klemme i en sauna.